Har vi revet neglen af dig? Har vi skåret brændende cigaretter på din krop? Hvem er hun? Det er bare min spillelærerinde. Hvad? Vi prøver jo at redde dig. Jeg ville lave et værk om selve tidsbegrebet, for det er så mærkeligt, at når man er glad, så flyver tiden afsted. 5 timer er som 5 minutter. Og når man er ked af det, så snegler tiden sig afsted. Hvornår er om lidt, spørger barnet. Om lidt er en evighed. Og om lidt er vi borte.